Ved Sydenergi kører vi jo på et fibernet, og derfor lægger vi 100 megabit ind til de husstande, vi nu leverer bredbånd til. De 100 megabit er fiber, og det er derfor, vi kan lægge så meget ind, som vi gør. Hvis man sammenligner det med et kobbernet, så er det jo sådan, at på kobbernettet er du meget begrænset af, hvor tæt du bor på en central. Og jo længere væk fra centralen, jo lavere hastighed har du mulighed for at få leveret. På et fibernet er du helt ude over det. Og det er altså et mikroskopisk lille kabel, vi har med at gøre. Hvis vi kigger her, så har jeg en enkelt fiber. Og i den lille fiber kan man sende den mængde hastighed, som man nu har behov for. Vi har altså virksomheder i dag, der kører på 10 gigabit. Det er 10.000 megabit. Det vil man få problemer med på et kobbernet. Og det kan godt lægges ud til hver husstand? I princippet ja. Den fiber, vi lægger ud nu, kan sagtens trække det. Det er et spørgsmål om det tekniske udstyr, der sidder ude ved kunderne og i vores teknikhus. Og skifter vi den, så kan den sagtens levere 1 gigabit eller mere. Det er ikke fiberen, der er problemet på nuværende tidspunkt, hvis man kan kalde det det. Det er det tekniske udstyr, vi bruger. Og hvordan kan vi så forbrugere se forskellen i hastighederne? Altså hvis man kigger på skærmen her eksempelvis, så har jeg et analog tv-signal, som er det tv-signal, vi er vant til, og som de fleste af os har i dag. Og her har jeg et digitalt tv-signal. Billederne er meget skarpere, lige så snart vi taler digital tv. Og det her er endda kun begyndelsen. Lige om lidt kommer der noget, der hedder HD-tv, eller man er så småt begyndt, altså high definition. Og det er endnu skarpere billeder. Så kan man spørge sig selv, om ikke det er voldsomt at lægge 100 megabit ind. For det gør vi. Vi lægger 100 megabit ind til alle husstande, uanset hvad for en forbindelse man vælger. Så har vi dem øremærket til internet og til telefoni og tv, men 100 megabit er meget. Men kigger man nu på HD-tv eksempelvis, så trækker et HD-tv-signal, hvis det skal være en fornuftig kvalitet, et sted mellem 16 og 20 megabit. Det er der altså ikke mange, der kan få leveret på et kobbernet. Og slet ikke, hvis vi begynder at tale 2-3 tv. Det er blandt andet derfor, man skal bruge fiberen. Hvis ikke man har behovet i dag, så har man i hvert fald lige om lidt. Og så er det jo rart, det ligger i jorden. Jeg har også et eksempel herovre, hvor man kan se, altså afhængig af hvad for en internetforbindelse man har, om det er en modemforbindelse i forhold til en 10 megabit, eksempelvis hvor lang tid det vil tage, og hente 24 digitale billeder, det er 12 megabyte. Eksempelvis vil det på en 10 megabit forbindelse tage 12 sekunder, og modemforbindelsen er langt fra at være færdig. 24 billeder er jo ikke meget i dag, man henter 200 billeder er ikke usandsynligt, hvis man har været til bryllup eller på safari, eller hvad man nu kan finde på. Hvem kan så få en fiberforbindelse? Det kan alle kunder i Sydenergis forsyningsområde i princippet. Det er selvfølgelig en proces, som strækker sig over nogle år, og i 2015 skulle vi gerne have tilbudt det til alle vores kunder. De kunder, som viser størst interesse, er de kunder, der bliver etableret først. Så hvis man gerne vil have en fiberforbindelse ud i sit område, så kan man gå ind på vores hjemmeside www.sebredbånd.dk og tilkendegive sin interesse. Og der kan man også læse meget mere om, hvad for nogle områder vi allerede er i gang i, og hvor vi kommer til.